ikke selv ved sådan, hvad det 100% var det går ud på. Altså, alt andet, hvad vi laver, det ved vi 100% hvad det går ud på. Det gør vi ikke her. Det var maveblæfter. Land på maven. Supermand. Maven. Spring frem. Spring frem.
Jeg laver maveplasker. Land på maven. Supermand. Maven. Spring frem. Spring frem. Jo. Jeg synes, at knæene de giver efter, Peter. Jeg tager lige først, så jeg kan lige filme jer. Husk at sige af. Godt herovre. Peter, du bliver suget ned i affaldssynden. Hva? Du bliver suget ned i affaldssynden. Det lugter for den. Åh nej, det kan du ikke, den er så stor. Ja.
når han kommer op. Jeg kan så ikke bunde her. Jeg kan bunde. Haha, der kom Peter. Hey! Nej, det var herovre. Har du stadigvæk to kontaktlinser, Kurt? Ja, det der med at samle benene hele vejen ned, det kniver faktisk lidt. Jeg tror mig godt nok lige lidt der. Gjorde du det? Ja, det gjorde jeg ikke. Det var vildt. Hvad fanden skulle det til for? Hvad fanden skulle det til for? Hva? Det er fedt for en op. Sådan vi kan få Peters ansigtsudtryk, når han kommer op af vandet her.
Kom nu, Cody. Skal jeg filme over eller under vandet? Okay, where's the body?
den ene side, Peter. Siger Peter. Peter, husk at holde dig for næsen. Rimelig hurtigt egentlig. Ja, det tror jeg faktisk. Ej, gud gør jeg nej, han rappeller ned. Han hopper ikke ned derfra. Det har jeg også. Natturen også. Så kan alle komme igennem. Hvad hedder den der superhelte, der er blevet gammel?
Jeg filmer din stil. Det skal man ikke tænke på. Du tænker heller ikke på, at vingerne falder af, vel? Nej, det er det. Hvis alle knækker, så har du et hjelm på. Ja. Mangler kun Martin. Jeg tror, det er der, de lukker vandet hen.